de teleporterer os længere væk. Slik. Ja! Hvad skete der? Vi var længere væk. De teleporterer os længere og længere væk. Op på bakken og ned igen. Okay. Hvad skete der nu? Vi kommer længere og længere væk. Hvor er vi overhovedet? Jeg synes, at vi skal tage statuerne med hjem. Ja. Og så kan vi sætte den på et museum. Ja. Ja!